Men jeg har taget et skud, uden at være startet. Kom med de her kugler her, ikke? Jeg tror, det bliver et helvede. Vi spiller med julekugler. I en meget uhyggelig bane. Jeg ved ikke, hvordan jeg seriøst tog et skud. Jeg var ikke engang loaded. Og så havde jeg taget et skud alligevel. Jeg havde ellers beregnet vinklen der. Ja, men prøv at høre, jeg har fået et ekstra skud i forhold til dig. Nej! Jo, jeg har. Nej, men det er jo kun fordi, du flunkede op. Jeg var seriøst uretfærdigt behandlet, og vi har ikke engang introduceret videoen. Men jo, sådan halvt, men... Jeg tror, folk de fatter, at vi spiller golf med venner med julekugler. Jeg ligger seriøst lige på grænsen til Køge. Nej, klunkedunke, mand. Det var dumt. Please stop, du har en bums på dig. Please don't stop, let music. Wow, what the Johnny Carney, honey. Nej, den hoppede over hullet. Hvor mange skud har du brugt, seriøst? 30 millioner af julekugler placeret rundt omkring i landet. Øj, vent lige, kan man ikke audio master skrue helt ned? Fordi det larmer alt for meget. Jeg har den på 1. Jeg har den også på 1. Jeg tror faktisk, det er finere. Der skal være lidt stemning. Jamen, min har altid stået på 1, og jeg synes også, det var højt. Oh my god, jeg har lige vundet. Du misser. Jeg skyder den lige herfra. Er du klar, Kisser? Ja, okay. Bare ødelæg stemningen. Bare rolig. Du har lige ødelagt stemningen. Covert. Jeg kan lige huske, hvor man skal hen her. Det er derovre. I hvert fald ikke den. Det er op på bordet. Ja. Shit. Man kan ikke det her. Nej, det kan man ikke. Man skal lade være med at gå efter bordet. Man skal bare gå efter bordet. Man skal ikke gå efter bordet, som man siger. Åh, det er lort det her. Det er virkelig. Vi har en long way to go. Long way to hell. What? Jeg er på næste på banen. Ja, det er ikke det, jeg har lavet hul på næste bane, mand. Jeg har lavet hul i det banen. Oh my god, lad være med at sige sådan noget, det tømmer du. Du kommer helt vildt. Jeg prøver at flyve. Nej. Du skal ikke flyve. Nu er det faktisk ikke okay. Det er hacks. Nej, shit, mand. Jeg var tæt på at klare den. Jeg var tæt på at ryge hele vejen, mand. Til Køgeby. Du lagde et æg og sagde kyggeliky. Åh, vil du være, Nufi? Vil du være? Du skal have den i nu. Du skal have den i nu. Nufi, du har et skud tilbage, ellers er du død. Shit, den hoppede over. Jeg hader den her kugle her. Jeg hader den her kugle. Hvis der lige, Nufi. Liufi. Det her hul er også bare lort. Den her klarer vi jo ikke. What? Min vil gerne rundt om den der. Vi klarer den jo ikke. Nej, mand. Hvorfor har du ikke sat hop på, din flunk? Fordi jeg hellere vil ikke her på kanten og hygge mig. Og jeg kan da egentlig i princippet, du ved. Ja, du kan snyde den over. Nej, seriøst. Åh, de der flames, de der helt vildt pixelerede. Åh, de er pixelerede. Ja, helt tosset. Klarer du den egentlig? Ja, jeg er i hul. Halløj. Nøj! Flunk. Det her, det kan vi ikke, tror jeg. Kan vi, ja. Nej, men prøv at høre. Hvis der er vi begge to flunker op på de samme huller, så er det jo et eller andet sted fint nok. Det var ikke lige det, jeg ville. Hop. Ja, tak. Nej, nu, Fi. Prøv at høre. Når jeg siger, vi skal flunke op på de samme... Den vej skød jeg ikke. Ja, men spørgsmålet er så, om jeg får den i overhovedet. Hvor mange skyder du tilbage? Jeg har brugt... Jeg stroke 11 lige nu. What? Nej! Ja, vi var lige gode om det. Jeg prøver bare at spille den hen til hullet. Hey, nu er der ikke den der vogn mere, er det det? Jo. Okay. Men det er ikke nødvendigt på samme måde, som det var tidligere. Nå. Har du spillet det her, eller hvad? Nej, jeg har ikke spillet det. Jeg har set videoer en gang imellem. Din far en video. Nej, det er han faktisk ikke! Der har vi Kasper derovre, the ghost. The ghost! The ghost. Hvis du stadig lige, det er som om vi er på opdagelse i den samme verden. Der har vi Ghostmaster 3000. Vi har ikke nogen Toastmaster, vi har en Ghostmaster 3000. What? Jeg hoppede ud over det igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det på den måde. Ja, jeg flunkede op. Tjelløj, balløj! Pet Rat, kom og kend dig! Hey! Hvis der lige, det er som om vi er på eventyr i den samme verden. Hold din mund. Du er min følgemarkers ven. Jeg flunkede op. Jeg prøvede at gøre noget sneaky bavian, men det fungerede ikke. Nej, det jeg wow. Jeg håber du falder en rund sav. Jeg faldt i hvert fald ud over. Nice, very nice. Ja, jeg ramte
ved siden af. Nice. Jeg tror ikke det her, det kan jeg ikke lade sig gøre. Jo. Du er bare en flunk, mand. Jamen det er da fordi, jeg er en flunk. Jeg tror måske, jeg stikker af nu. Jeg prøver at få en bedre vinkel. Jeg stikker af hjemmefra. Hvorfor er det egentlig, du altid skal være lidt heldigere end mig? Det er ikke fordi, jeg er lidt heldigere end dig. Det er fordi, jeg er bedre end dig, Nufi. Fuck, jeg stikker af. Jeg vil se mere af verden. Hele verden. Hvis den dag, det bliver en tærte. Hold lige kæft, retter, dreng. Og nu skal jeg have den i. Du stikker af. Nej! Du vil se mere af verden. Hele tærten. Okay. Jeg troede, vi skulle fuck op på de samme huller, mand. Ja, men prøv at høre. Det er jo ikke til, når du bare okay, lort. Det her. Hvis en af os klarer den her, så er det bare game over, fordi det er sådan et lort. Jeg sidder fast på trappen. Man bouncer virkelig meget på trappen. Det var da helt vildt. Oh, crazy shot, my friend. Crazy, crazy Russian hackers. What? Har du egentlig nogensinde set den kanal? Hvad siger du? Jeg tror ikke, vi klarer den her. Ghosty mosty derovre. Hvad fuck sker der, mand? Det sker det, at jeg lige har spist et toastbrød til frokost. Okay, hvad... Nej, flunke, dunke, dunke, hunke, malunke, hefnødøb. Hvorfor har du ikke sat hop på din spag? Spagerolag. Grunden til, at jeg ikke har sat hop på, det var, at det ville give en fordel. Til prøv at høre, det her, det går så... Men jeg føler bare... Wow. Jeg spiller bare rundt sådan, bare for... Jeg er færdig. Oh, jeg måtte sige, at jeg er færdig. Jamen, jeg er lige så dårlig som dig. Nej. Bup. Jeg rød. Ej, hvorfor gik du ikke efter den? Fordi jeg havde... Det var sidste skud, Johnny Hay. Præcis. Out of strokes. Fuck, den her kugle her, det er noget lort. Det er en julekugle. Fordi vi er rigtig julestemning. What? Not really, mate. Not really. Okay. Not really. Hop, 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 hop. Ja. Klarer det ikke. Bum. Bum, bum, bum. Ja, jeg klarer den. Jeg klarer den. Jeg klarer den. Jeg har spist hele tærten. Klarede du den? Nej, den der, den bunker ikke en op, mand. Åh, går rigtig efter den samme position, nej, hva'? Jeg sidder i en rigtig akavet position, fordi jeg bare er totalt spændt på, hvad der skal ske. Man kan ikke klare det her, tror jeg. Jo, jeg klarede den ikke! Præcis, mand. Åh, oj! Den var også close. Miroslav! Hvorfor er det de der, de ikke bouncer en ordentligt, mand? Du klarer den? Yeah! Du er dårlig, Kobe. Men jeg kommer aldrig... Altså, jeg kommer aldrig... Hvor mange skud har du brugt? Jabba-dabba-du er og bliver en kæmpe kage. Ej, for helvede, hvorfor er det, du også lige skal efter? Ja, jeg har ikke nok til at nå det. Jeg nåede det, Bamse. Din okay, kylling. Spej, mand. Ej, kaptajn. Hvad? Jeg er din kaptajn. Det er i hvert fald en gylling. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skød til højre. Det var så også til venstre. Jeg røg igennem giden. Det lød mærkeligt. Ja, jeg er i mål! Ikke helt. Nej, Connie. Ej, hvorfor er der ikke collision mode? Så havde jeg lagt en fe-spager. En hvad? En fed spager? Eller en fe-spager? Jeg ved ikke, hvad for en approach man skal have på den her. For jeg tror ikke, man kan få den igennem den der over alligevel. Du vil gerne have den igennem Harambe. Harambe. Jeg har lige taget den her vej, faktisk. Jeg har aldrig været i kø. Ja, men derfor har jeg aldrig været der. Nufi. Bobby. Hej. Hej. Du er så mærkelig. Hej allesammen. Ja tak. Jeg klarer det på en færre, jeg siger det bare. No hate. Du? Jeg klarer det bare på en færre, no hate. Much tærte til dig. Oi! Jeg råber på øverste bogreol. Jeg ved ikke hvorfor jeg tog rampen, jeg troede det ville være genialt, men det var det ikke. Jeg røg helt op på øverste bow rail. Oj shit, man. Oj shit, man. Jeg røg igennem. Nice. Tell me more. Tell me more. Jeg du klarede den bare første gang. Og... Ja, men jeg... så tog jeg også chancen bagefter, ikke? Oh. Har du ikke klaret den endnu, eller hvad? Nej, man. Prøv at se, jeg røg igennem. Du, hvad er det crazy? Så giv den dog lidt mindre gas. Eller mere end det der, ikke? Bare lad være med at være dårlig nu. Er du, du er allerede i hul, man. Ja. Men min... Okay, et... Prøv at se. Jamen, det er da fint. Hvis det havde været bedre, altså. Det nej, okay, må jeg lige komme med et lille lifehack, Nufi? Hvad? Og det er noget, du kan bruge i alle sammenhæng. Der, den er god. Du nej, Nufi, vil du høre et lille lifehack?
Så sig det dog for helvede. Okay, du skal bare stoppe med at være dårlig. Det gælder faktisk i alle instanser i livet. Hvis du bare stopper med at være... Der er jo ikke nogen grund til at tage en chance der, jo. Det er det da. Jeg skal... Du har klaret det endnu... Hvis du ikke rører i nu, ikke, så får du 14. Men du røg i nu, så du kun... Hold nu! Bagud. Yeah. Nej. Du er lidt sur, hva? Det er da bare irriterende. Det klarer vi aldrig, det der. Jeg sidder fast under grøden. Nu, for du har grødehår. Hvad så? Ja, ikke andet end det. Jeg synes bare, jeg vil dele med dig. Så du har også... Ja, vi lurer samme taktik, tror jeg. Lurer? Prøv at se, hvor jeg er. Ja, men... Nå, okay, vi er slet ikke samme approach. Nej, men du kan ikke sige, at du har luret en taktik, fordi du taber mine erhverv. Nej, jeg prøver jo slet ikke det samme. Jeg prøver at skyde ved siden af grøden. Ja. Det ville jeg sgu da også prøve, hvis jeg var god nok til det, men ja, man kan jo ikke, jeg kan ikke komme så langt. Men gryden er lort. Nej, ved siden af, ikke igennem. Ja, det ved jeg godt. Hvad er det så, du brokker dig over, knægt, Johan? The Uber. Is driving in an Uber. Jeg tror ikke, man kan, så skal du godt nok have en curfever på den der. Det giver ingen mening, Johan. Johan er Bob. Ja, jo! Nej. Lip, hej allesammen, det er forbi nu. Fy. Jeg tror selv, hvis vi klarer den, ikke, så klarer vi den ikke. Nej. Jeg er out of strokes. Jeg ved ikke, hvorfor det var så grinagtigt, men det var det bare. Åh, noget lort, mand. Jamen, vi klarer os begge to dårligt. Nej, men jeg vil jo gerne vinde for en gang. Du kan jo ikke vinde nu, for du ved det godt. Nej, jeg ved ikke, hvad det er, fordi... What the fuck, det er babyhoved, mand. Hvad skal du? Jeg er død. Det er babyhoved... What? De der bogtitler er super interessante. Det er sådan to pixels. Johanne og Jule. Oj, shit, jeg røg lige imellem. Holy magadjuf. Ballerne. Det er lort, det her. Jamen, ballerne. Bam. Nej! Ja! Brika. Nej, må du stoppe det her? Hvorfor er det altid, du er så heldig? Jeg er ikke heldig, jeg er god. Jeg er et naturtalent til alt, hvad der hedder golf. Undtagen i virkeligheden. Jeg har aldrig prøvet at spille golf i virkeligheden. Skal vi ikke prøve at spille golf mod hinanden? Jeg tror, du er sådan handicap 700 eller sådan noget. Eller er det godt eller skidt? Jeg tror, du er god til golf. Man skal være så lidt som muligt, men jeg vil ikke sige, at jeg er sådan vanvittigt god, men jeg har spillet det. Mere end mig i hvert fald. Du hoppede tilbage på banen næsten, hvis du havde været lidt bedre. Nej, lige den for, mand. Sagde du lige, at jeg skulle holde min mundharmonika indenfor? Nej, bare dit mundvand. Hvorfor laver jeg præcis samme skud igen? Ingen ved, det er mundvand. Eller siger du mundvand? Oj, jeg flexionede bare. Hvorfor gjorde du ikke bare det fra starten? Jeg kiggede ikke. Jeg gjorde bare sådan... Very, very crazy now. You're very crazy. Jeg kan ikke rigtig noget. Ja, det. Selvfølgelig, hvis du bliver udspillet ud, så kunne det lade sig give sig. Muligvis. Mulig gris. Det første, sidste og eneste gang nogensinde, vi spiller med den her. Det gælder, hvis det er første og eneste, eller sidste, så er det vel også eneste, men... Jeg lader rammer den også. Okay. Det der, det kommer vi aldrig til at klare. Altså, det kan jeg lige så godt sige med det samme. Jeg er lige klar. Du kom ikke engang halvt op. Du kom ikke engang halvt op, dig. Mundvand. Ja, land på bøgerne! Land på øerne. Frem øerne, mand. Jeg skød den direkte ind i behørerne. Behørerne? Oj. Det nytter ikke noget, det her. Jeg har et lifehack til dig. Det her, bum. Det her liv i spillet her, det er en joke, mand. Det her liv i spillet. Jeg klarede den. Gjorde du det? Ja, jeg klarede den. Nice, very proud I am. Jeg er ikke proud, jeg er død. Out of stroke. Så slug mig ind. Slug, ja. Lad mig lige vinde. Du skal hente 12 slag på to runder. Jeg kan ikke huske, hvor det er, men... Det vil sige, at du som minimum skal... At du skal være knaldgod. Knaldhammer. Hvorfor siger jeg sådan nogle mærkelige ting? Du skal være knaldgod. Det skal bare være en rigtig Alfred. Bobby kant. En firkant og en alkant. Nej! Jo. Det eneste sted, man kan ryge ud, gør jeg det. Nice. What the fuck? Have a nice. Okay, nej, have a bad. Jeg fik en bad. Bad man. En flower. I'm a bad man. Have a nice. Jeg tror, du får svært ved at hente mig. Efter børnehave.
Du, hvis du bruger over 5 slag nu, så har jeg vundet. Hey, de har lavet det der om. Det plejer da ikke at være et grass car. Det er like en grass car. Det er ikke en bil lavet af græs. Sådan der. Lined up for succes. Ej, det er du ikke. Fuck. Fucking hell. Jo, jeg tror, rul. Jeg tror ærligt talt, den her bane vil, eller den her bold vil være fint nok, hvis man bare kunne harpe. Harpe? Harpe. Jeg har en harpe. Du mener en fucking harpe, mand. Du har tabt nu, bare det. Hvis du skulle have tvivl. Bare det. Bare det, bare det. Booty. De der, de skræmte mig sygt meget, da vi spillede det først. Wow, shit, mand. Men de gør jo, altså, man, det er jo ikke fordi, man dør eller noget, når man bliver ramt af den der. Wee! Kamel, kiks! Hvad? Jeg ved det ikke. Jeg vandt. Og nu får du tabt det. Åh, jeg tabte. Og du har en Hawaii-fisk. Nice.